Hej, Jesper. Okay. Lad os lige tage den en gang til. Vi har i løbet af det sidste år været i gang med at optage kortfilmen Intet Våger. En kortfilm fortalt hen over fire kapitler, optaget på alle fire af Kodaks filmformater. Jeg ringer til dig, fordi jeg har en nyhed. Vi er blevet tør for filmformater. For alting skal jo herinde, os Intet Våger. Det var altid drømmen at komme hertil. De store formater. 35 og 65 mm film. Før verden blev digital, var det her filmoplevelsen levede. Du kan tage alle de analoge fotografier, du har lyst til. Men det vil aldrig leve op til lyden af 24 billeder i sekundet, der nærmest lydløst bliver fanget foran dig. 100 års innovation. Alt sammen repræsenteret i et stykke velproduceret tysk håndværk. Ja, man bliver altså overrasket, når man starter et filmprojekt. Havde vi regnet med, at Intet Våger ville tage et år film? Nej. Og vi havde heller aldrig drømt om, at det ville føre til et samarbejde med nogle af de fineste filmvirksomheder. Et 65 mm kamera fra iRental. Råfilm fra Kodak, udstyr fra kameraudlejningen og studie, lys, gribudstyr og en kæmpe giga-LED-skærm fra Filmgear. For det ville jo være meningsløst at skyde film bare for at skyde film. Man bliver nødt til at skubbe lidt til taget, og i nogle tilfælde tage det hele dag. Der er noget fedt over at gøre det på den her måde. Den håndlavede måde. Du kan ikke bare trykke på en knap og forvente et resultat. Du bliver nødt til at komme med ind i svedhytten og stå i varmen fra lamperne og tage fysisk fat i filmen. For vi kan ikke lave den alene. Noir action krimier har brug for hænder. Talentfulde hænder, der kan bygge et set, load filmen, trække skarpt, skubbe en dolly og håndtere en enorm kvantitet af lamper. Det kræver en fotograf, der kender sit kamera. Og skuespillere, der tager gå bare en lille smule længere ud på vippen. Jeg er evigt imponeret over de mennesker, vi arbejder sammen med. Vi er her alle sammen, fordi vi drømmer om at lave film. Den slags film, vi selv vil gå i biografen for at se. Nu skal Intet Våger selvfølgelig lige klippes og laves færdig. Forhåbentlig vil du se den en dag. Vi skal nemlig frem til den slutning. Og jeg tror, at Intet Våger skal blive ret speciel. Ikke kun på grund af historien, men også alle de seje navne, der vil stå i rulleteksterne. For os, der gør det her, er det fantastiske ved at lave film nemlig ikke kun resultatet, men også alle de gode mennesker og vilde oplevelser, et filmprojekt bringer med sig.